God aften og velkommen til rapporten. I aften ser vi nærmere på Nordvestjysk Handelsgymnasium i Thisted, der med direktør Per Bjørndal i spidsen har skabt et magtimperie af de store i løbet af de sidste 25 år. Han og hans NVH-ledelse står beskyldt for omfattende misbrug af offentlige midler, kreativ bogføring, mafiaforbindelser og en meget liberal magtstruktur. Det ser vi nærmere på i aftens udsendelse. Rigtig god fornøjelse. Her er NVH, Nordvestjysk Handelsgymnasium. Her på skolen har omkring 1000 elever deres daglige gang. På NVH er alt tilsyneladende fred og idyl, og det går rigtig godt. Lidt for godt. For igennem de seneste år har hårde rygter om kreativ bogføring, mafiaforbindelser og en multiautoritær direktør svirret på omkring skolen. Det hele foregår her, i NVH's administration. Det er her skolens økonomi og interne anliggender styres. Det er her, den angivelige svindel skulle foregå. Men det vender vi tilbage til senere. I maj 2003 skete det så. NVH indledte i samarbejde med Thisted Sygeplejeskole og Pædagogisk Uddannelsescenter byggeriet til det, man på NVH kalder det nye uddannelseshus. Alt dette lyder jo meget godt, men der er en bagside af medaljen. Rapporten er nemlig kommet i besiddelse af oplysninger, der stiller store spørgsmål ved NVH-ledelsens troværdighed. Håndværkerne er nemlig udmærket klar over, hvad den 4200 kvadratmeter store bygning skal bruges til. Vi må jo vente på ham, Per Bjørndal, han flytter ind. Jo, det er Per Bjørndal. Det er Per Bjørndal. Det er direktøren for privatbolig. Og hvad er nu det for noget? Jo, for at finde svaret går vi over på NVH. Her finder vi lederen af hele byggeriet. Hun hedder Susanna Bæk, og hun er villig til at fortælle alt om byggeriet. Angiveligt. For hvad hun dog ikke har taget med i overvejelserne er, at rapporten har fundet stærke beviser for, at byggeriet over på den anden side af vejen ikke er et uddannelsescenter. Vi fremlagde beviserne for hende og hør, hvad hun sagde til det. Jeg kender ingenting. Nej. Hun skjuler tydeligvis noget, og efter 15 sekunders intensiv pres må hun simpelthen give op. Presset er for stort. Nærmest grådkvalt får vi denne kommentar til Per Bjørndal og dennes nye ulovlige privatbolig. Det der hus derovre. Ja. Jamen han skal have noget ordentligt at bo i jo. Det er da fint. Susanna Bæk indrømmer altså her, at det nye byggeri over for NVH er privatbolig til direktør Per Bjørndal. Men Bjørndal har flere skeletter i skabet. For det viser sig nemlig, at Per Bjørndal har hele 3 andre privatboliger rundt omkring i Danmark. Dertil kommer en tandlægepraksis beliggende i Valby. Per Bjørndal er altså om nogen en travl mand. Om nogen manden, der har magten. Men hvordan kan det så lade sig gøre? Jo, Per Bjørndal, det er ham på billederne her, har været direktør på NVH i 25 år. Det er derved lykkedes ham at opbygge et netværk, en lille hård kerne af betroede medarbejdere, der med hård hånd styrer NVH enevældigt. Det gør de i et system, hvor den almindelige lærer ikke har noget at skulle have sagt. Rapporten har i forsøget på at finde frem til den hårde lederkerne talt med adskillige lærere. Og et navn, der flere gange dukker op på listen af denne mand, det er Frank Weber, på papiret en ganske almindelig handelsskolelærer, men han har tilsyneladende mere magt, end han selv vil være ved. I hvert fald har han sine problemer med at forklare, hvorfor han har et navneskilt hængende i NVH's administrationsbygning. Hvad er dine primære arbejdsopgaver her på NVH? Jamen, jeg er jo klasselærer for en klasse. Men? Med i første H-time. Hvordan vil du så forklare, at du har kontor i administrationsbygningen? Jamen, det har jeg heller ikke rigtig længere. Men der er et dørskilt, hvor der står dit navn på. Ja, men forløbet så har vi jo en ny ledelsesform her i år som forsøg.
En anden, der dukker op på den sorte liste, er denne mand, Hans Christian Jeppesen. Jeppesen er til daglig administrationschef på NVH, og han har ikke noget imod at lade sig interviewe. Lige indtil rapporten spørger ind til finansieringen af det nye byggeri på den anden side af gaden. Det er her tydeligt, at hr. Jeppesen bliver nervøs og beder derfor rapporten om at slukke for kameraet. Hr. Jeppesen er tydeligvis presset. Nu vil jeg godt lige vide, hvad det skal bruges til. Prøv lige så. I jagten på sandheden om NVH får rapporten hjælp fra uventet kant. Nemlig af denne kvinde, Karin Korsgaard, der er lærer på skolen. Hun ligger inde med stor viden om ledelsesstilen på skolen. Jeg vil godt lige gøre opmærksom på, at jeg vil gerne være anonym i det her indslag. Karin Korsgaard, der ønsker at være anonym, da hun stadig er på skolen, fortæller her om magtstrukturen på NVH. Hvad mener du til daglig styrer NVH? Det er uden tvivl Per Bjørndal. Det er hans enevælde. Det er fuldstændig ren diktatur, og han styrer hele skolen. Det viser sig senere, at der er flere ugler i mosen. I det også denne mand, Jens Ole Nørrenberg Andersen, også er med i NVH's indre kerne. Jens Ole Nørrenberg Andersen afviser dog alle rygter. Kan I høre? Det skal du ikke regne med, jeg har noget med at gøre. Jens Ole Nørrenberg Andersen forklarer dog ikke, hvorfor han kommer ned af lige netop den trappe, hvor kun NVH's topfolk hører til. Altså et tydeligt bevis på, at Jens Ole Nørrenberg Andersen medvirker i NVH's øverste ledelse. Han slutter altså kernen på NVH. En kerne, der foruden Jens Ole Nørrenberg Andersen inkluderer Per Bjørndal, Frank Weber, Hans Christian Jeppesen og altså vores muldvarp Karin Korsgaard. Rapportens interview med Karin Korsgaard afslører endvidere, at situationen på NVH er værre end først antaget. Altså mellem os sagt her, så er det klart, at der er nogle helt rene, klare linjer til den russiske mafia. I kan jo se byggeriet herovre. Hvem tror I måske finansierer det? Per Bjørndals egen lomme. Der står russisk mafia på det hele. Se skolen her. Flot ny bygning. Tror jeg, det er Per Bjørndal, der har finansieret det? Det er helt klart den russiske mafia. Men hvad gør skolen så til gengæld? Nu skal jeg jo ikke sige menneskehandel og prostitution og så videre. Men det kunne da godt være, at vi fodrede dem med nogle yndige små elever en gang imellem. Vi fyldte med bus og sendte til Rusland. Det skal jeg lade være usagt, men jeg har da indimellem set nogle mistænkelige busser herude på parkeringspladsen.